Det første emne, vi vil prøve at fokusere på, det handler om finansiering og investering. Og jeg vil også sige, at hvis der er nogen af jer derude, der sidder med spørgsmål, som I virkelig gerne vil af med, så ræk hånden op, og så skal vi prøve at se, om vi kan flette ind i debatten. Jeg vil gerne anmode om, at vi holder os strengt til spørgsmål. Mere kommentarer og holdningstilkendegivelser, dem må vi gemme til en anden gang. Men hvis der er konkrete spørgsmål, som I synes vil bidrage til debatten, så skal I endelig blande jer. Jeg kommer et lille klip først. Secondly, we're working with pension funds, institutional investors and commercial banks to find the frameworks where we can crowd in private finance for the kinds of lower carbon growth that are needed in the developing world. And thirdly, together with the World Bank Group, we look at the public-private partnerships that are necessary to advance the agenda. Det var altså sådan et indspark til den her debat. Men her får du så lov til at sove, Bjarne Grammel Larsen. Altså det den her debat jo på en måde handler om, det med finansiering og grøn energi, det er jo lidt et spørgsmål, hvor skal pengene komme fra, og er vi investorer klar til at skyde nogle af pengene ind? Og det vi så på fra IFC her, det er jo den debat, der kører, og som Verdensbanken og IFC har stået for, nemlig nogle fakta, de har prøvet at finde frem, hvor de siger, 85% af alle investeringer til at forhindre klimaændringerne, hvis vi vil ned på den der halvanden grads stigning i temperaturerne, de skal komme fra private investorer, og det er jo kæmpe store beløb. 85% skal komme fra private investorer, så det er ikke det offentlige, der skal komme med pengene. Og IFC, som vi så her, de har jo den holdning, og det har vi sådan set også i ATP, at pengene skal komme fra de eksisterende finansielle kanaler, det vil sige gennem de regionale udviklingsbanker, gennem projekter med IFC, som er Verdensbankens private arm. Problemet er bare, at vi har prøvet at skyde penge ind. IFC, de har i øjeblikket, så vidt jeg ved, et projekt i hele verden, der er klar til at investere i. Det er en solcelleprojekt, der ligger i Marokko, altså i Nordafrika. Så man har hverken fået lavet en aftale i København, men man har sådan set heller ikke fået tilpasset mekanismerne internationalt. Man har ikke fået lavet finansieringsmekanismer. Man har ikke fundet ud af, hvordan vi som investorer kan investere gennem de internationale organisationer på en måde, hvor risikoen ved at nedbringe effekterne af klimaændringer, de er store nok. Så vi står lige i øjeblikket i den situation, at der ikke rigtig er en international langsigtig aftale, vi kan rette os efter. Der er heller ikke sket tilpasninger i de internationale organisationers finansieringsmekanismer endnu. Så hvad skal vi gøre? Vi har sagt, at vi må handle alligevel. Og den måde, vi har grebet det an på, det er sådan set ved at sige, at vi begynder at lede efter lande, som har vedtaget ambitiøse handlingsplaner. Og de lande, der har vedtaget ambitiøse handlingsplaner, dem prøver vi at samarbejde med. Og et af de lande, vi har valgt at satse på, det er Indien. Kina synes vi er svært at finde ud af, og til gengæld Indien har vi nemmere ved at finde ud af, at de har et retssystem. Og vi har rejst en del rundt i Indien og talt med de regionale stater dernede for at finde ud af, hvordan vi som ATP kan investere i projekter, der giver et afkast. Og jeg har jo også sagt med det her, vi har selvfølgelig et globalt udsyn. Vi kigger gerne sammen med danske virksomheder på, hvordan vi påvirker verden, men vi tror ikke på, at det her er en dansk debat. Og så vil jeg godt tilbage til noget af det, Ole Krogh måske lige sagde som min afsluttende bemærkning her, at når man siger grønne investeringer rundt omkring i verden, specielt i USA, så ryster det jo på hovedet. Altså hvis man siger grønt til en amerikansk investor, så vil de ikke investere i det. Det gør også, at så har man også sagt, at man er demokrat, medmindre man bor i Kalifornien, så kan man godt sige grøn og så være republikaner, men man skaber splid ned igennem den amerikanske befolkning, som jo er vigtigt at få med. Og derfor så tror jeg, at vi skal tænke over de ord, vi bruger i den her debat. Altså hvis man siger, at man er i gang med at lave en energiinfrastrukturfond, så kan man få alle investorer med i USA. Hvis man siger, at man er ved at lave en grøn investeringsfond, så får man næppe nogen med. Så ordene betyder altså også noget, når vi skal ud. Man kan godt sige, at der er noget vækstpotentiale, men der er også, som du selv formulerer det, rigtig meget usikkerhed forbundet med det. Jamen, vi er heller ikke interesseret i det her ideologiske grunde. Altså ATP og stort set alle andre investorer er sat i verden for at tjene penge til medlemmerne. Og det er sådan set, og det er jeg ked af at sige til nogen måske, men det er det eneste, vi tænker på. Men vi tror grundlæggende ikke, der er et dilemma med det, vi kalder grønne investeringer, fordi vi kan jo se, hvis man tager til Indien, så kan man jo se, at floderne tørrer ud, og de har ikke vand i Indus længere. Altså der sker den indiske befolkningen i Bangladesh, de ved godt, at klimaændringerne betyder noget, fordi de mærker det i deres dagligdag. Så det handler om, at verden er i gang med at ændre sig, og når verden ændrer sig, så må man investere på en måde, som giver de bedst mulige afkast, og virksomheder, der ikke tænker på, hvordan de bliver påvirket af klimaændringerne, de vil stå svagt i den fremtidige konkurrence. Så det er penge, det handler om, det er ikke ideologi. I andre firmaer, hvordan er det, altså
føler I også, at der er den der barriere for at overbevise investorer om, at grøn vækst eller grønne investeringer, det er ikke et spørgsmål om, at det er lige moderne og politisk korrekt eller noget, men det er et sted, hvor man potentielt kan komme til at tjene rigtig mange penge? Det vi oplever i vores industri, det er en stadig stigende interesse fra de store institutionelle investorer til at investere i det her område, fordi det viser sig, at de forretningsmodeller, der kan stilles op i form af, hvad er det for et afkast, man får på sin investering, de har et niveau, som er ekstremt attraktivt for investorer i det her område. Vi ser også, at der bliver etableret specielle fonde, som alene retter sig mod det her område, og det har den effekt, at prisen på pengene inden for det her område er faldende, fordi at likviditeten er stigende. Ja, prøv lige at sende den videre der til Søren Sørensen fra Grundfos. Jamen, jeg er enig i, at der selvfølgelig på de områder, hvor vi har etableret teknologier, er en stigende kapitaltilgang. Det er der, hvor det kniber. Det er jo på de helt nye teknologier, hvor man har den store usikkerhed, hvor man har de langsigtede investeringer. Der er der ikke nødvendigvis den tilgang til kapital endnu. Den her diskussion om ny energi og energisektoren og ny teknologi, og når vi taler om klimainvesteringer, at vi så hele tiden tænker på en bestemt sektor, den har en tendens til, også vi investorer, vi bliver målt op på, om vi har skudt penge i nye klimafonde eller grønne fonde. Og jeg er bange for, altså lige præcis det Claus siger, at der er så mange penge, der bliver skudt ind i det her fonde, at man ender nok med at få et rigtig dårligt afkast, fordi man er villig til at acceptere ret lave afkast. En af de virksomheder, som jo i Danmark rent faktisk har kørt meget lav profil, som man næppe tænker på som en klimavenlig virksomhed, det var AP Møller. Men alligevel, de var fremme her for nylig og lægge frem, hvor meget de har gjort for at reducere omkostningerne ved at transportere varer fra den ene del af verden til den anden. Og de har ved at genbruge varmen fra deres motorer, ved at have nye skruer, ved at male skibene med noget andet, ved at lave større skibe, så er de faktisk på 8 år reduceret energiforbruget med 25% per container, man fragter frem og tilbage. Så jeg tror, vi skal passe på, at vi ikke kun taler om den her grønne økonomi som en lille del af erhvervslivet, en lille del, det skal være omfattende. Altså vi kan da godt stille os op i ATP og være heldige og sige, at vi har investeret 2% i en grøn fond, men det er jo, når det kommer til stykket, de andre 98%, vi investerer, der gør forskellen. Så jeg synes, det er vigtigt at prøve at have et bredere billede på, at verden er i gang med at ændre sig, og kineserne gør det nok ikke nødvendigvis for at gavne miljøet kun, men fordi de vil gerne have vækst, og nu er de nødt til at gøre den grøn, fordi ellers kan de ikke fortsætte væksten. Så jeg tror, man skal tænke på det i et bredere perspektiv. Altså mineindustrien og kulselskaberne og olieselskaberne, det er måske et af de steder, vi kunne gøre allermest for at få en grønnere verden, og ikke kun tænke på de nye spændende teknologier. Det skal vi også gøre, men vi skal passe på, at vi ikke bliver for ensporet, synes jeg. Men hvis du lige giver mikrofonen videre her, så til Knud Petersen fra DONG. Fordi I er jo så et selskab, som beskæftiger jer med energi, også al mulig anden form for en grøn energi. Men hvordan er det, når I sidder og kigger på det? Har I så en særlig kærlighed til, eller et særligt lyst til at fremme den grønne energi, eller er det også tal sorte-røde på bundlinjen? Ja, grundlæggende så må jeg sige, at vi investerer, fordi at vi er en kommerciel virksomhed, og vi gør det i de områder, hvor vi kan tjene nogle penge. Når det så er sagt, så har vi kigget på vores udgangspunkt, og i dag er det sådan, at 85% af vores energi kommer fra fossile kilder, og kun 15% fra vedvarende energi. Og så kunne vi jo enten sige, at det var altså ret kedeligt at være så fossil baseret. Men hvis vi så samtidig også var fossilt tænkende, så ville det være rigtig svært for os. Så derfor har vi tænkt, at for at gøre det ret nemt at forstå, så har vi sagt, vi tror sådan set, at den her, det er noget, der er kommet for at blive, og noget, som er afgørende for vores fremtidige forretning. Så derfor vil vi gerne vende den relation, sådan så vi inden for en overskuelig tid kan nå til den modsatte forhold, altså 85% ikke længere er baseret på CO2-udledning, men CO2-frit produktion. Og det giver en enorm, kan man sige, drive i vores omstilling. Og det betyder så, at vi i dag investerer især i vedvarende energiteknologi, især vindkraft, biomasseteknologi og intelligente energisystemer. Det er de 3 områder, hvor vi lægger mange af vores æg i kurven, men vi kan jo kun gøre det, hvis vi tror på, at vi her kan få en bedre forretning, end hvis vi gjorde noget andet.